Hej. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi ghost hunt i nogle koder. Ja, det er det. Nyd videoen. Den første kode vi går til er help. Det er sin kode bare, ikke? Oh my god. Det er koden. Vel. Og mit hoved var en så fin. No way, den er fuld. Så hvis den er fuld igen. Okay, videre til næste kode. Ready. Det er help me. Sådan, det er det samme, bare med me, baby. Den prøver join. No way, den er også fuld. Ja. Men, join ikke? Nu prøver vi bare lige at prøve at finde, hvem end der burde være herinde. Hvem er det nu? Jeg ved bare, at der er et spøgelse herinde. 2 sek. Myrder lige holdt folk. Okay, vi kan til at klemme en. Nej, 2. Nej, fuck. Jeg er cooked. Oh my god. Stop. Okay, sådan. Nu har vi myrdet dem. Nu skal vi bare prøve at finde spøgelset. Tror du, det er sjovt online spawner, den er god? Lige prøv. Okay, nu gider jeg faktisk ikke være. Men hvad med det her? Okay, næste kode. Gider ikke. Oh my god. Okay, jeg er terrible. Okay, næste kode. Næste kode er 1, hvis den ikke er fuld. 1. Please, den ikke er fuld. Please, den ikke er fuld. Du sagde ikke. Jeg er tilbage. Ja. Stop lige. Du sagde ikke. Campfire. Okay. Den her spøgelse tror jeg faktisk for det meste spawner i caves. What the heck? Den fik. Så jeg går lige ned. Men det kan jeg ned, hvor den plejer at være. Men hvorfor? Jeg har ikke spillet Gorillatech i over 6 måneder. Så jeg har. Oh my god. Med mindre den der video der, man. Forhold til. Så skal vi herned, tror jeg. Men er vi ikke gået forkert? Nej, vel ikke. Det kan jo.
Okay, vi lige. Sig mig, hvor er det nu, man går hen for at komme derhen? Jeg kan ikke huske det. Heck. Jeg får det vildt. Fuck det der. Nøjeren. Det laver han noget. Oh my god, okay. Jeg er mand. Fuck, det er en nøjeren lyd. Så lige ned for at sætte til det også. Fordi... Dude. Jeg føler ikke, jeg kan finde ud af, hvor nu man skal gå hen for at komme ned i No Caves. Hvor var det nu, man skulle gå ned? Men ikke den der vej? Jo, det var det der. Eller er det stadig en ting? Lad os lige prøve igen. Eller... Jeg tror faktisk godt, de måske kan... Herovre. Den er fed igen. Fordi nogle gange, når man ghost hunter, så kommer der sådan en one rabbit, one. Men ved hvad jeg giver på den her code? Der er ikke noget. Ghost. Den er seriøst fuld. Okay, så går jeg bare videre til næste kode. Okay, V. Hvor vi der. Den prøver vi. Den må være god. Altså. Okay, lad os bare prøve den næste kode. Daisy. Er det 09 eller 09? Jeg tror det er 09. Nu er den også fuld. Okay, så videre til næste kode. Ikke også? Den er jo så 6. Hvis den er fuld, ikke også? Så rage quit. Men I hørte ikke det der? Gør den ikke lige? Den vil ende. Is it a ghost in here? Okay. Men lige der også en herovre. Jeg tror bare, det er nogle børn, der har lavet sådan noget. Men vi lavede ofte det rigtigt. Så nu prøver vi lige at gå ind i City, måske eller der. Oh my god. Hvorfor bliver vi med at gå ind i den samme fejl? Så lad os gå til City. Jeg går footsteps. Abemand, kan du tjekke det for mig? Okay, den siger, at der ikke er noget. Så er den næste kode.
Så jeg lige går lige hurtigt ned til det der computer dernede. Så skriver jeg næste kode. Blot PBB me. Blot PBB er bare fuld. Det kan jo ikke mene. Okay, jeg bruger hele min tid på den der. Så er den næste Echo. Er det ikke som spil? Nej, det er det ikke. Cool. Nej, det er ikke forkert. Jeg kan ikke huske det. Tænk. Nå, jeg har ikke nogen hjerne. Så jeg bruger bare ikke det gode dag. Er der andre koder? Synes I, der er andre koder? Skriv de andre koder i kommentarfeltet. Under det er alt for den her video. Ses i næste.